Hvis uheldet er ude, har vi brug for helte, som kommer, når vi kalder. Brug dine evner. Opstil dit hold. Og red os alle. Universet har brug for dig. Marvel-produkter. Fås nu hos Toys R Us og BR. Titan PowerFX-figurer fra Marvel's Avengers Infinity War med helt nye kræfter. Iron Man, klar til affyring. Med Power Packs kan du vække alle de andre nye Titans-figurer til liv. Mærk min vrede. Hvis den har pakken, så har den styrken. Hulk smash! Titan PowerFX-figurer. Jeg er Groot! Nya truppet i slagfältet med Pokémon Trading Card Game Sun and Moon Forbidden Light. Nu i din butik. Varje boosterpack innehåller 10 kort och säljs separat. Korten varierar från pack till pack. Hej, vi har supergodt nytt till dig. Vänner! De flesta har allerede hört det. Vad är det du kan vill fortälla oss? I denne weekend skruer vi superheldenivået helt upp på max. Måske ikke helt upp. Du kan nemlig se alle afsnit indtil nu af Big Hero 6 TV-serien. Rolig nu, min ven. Big Hero 6-fest. Denne weekend fra klokken 2 om eftermiddagen på Disney XD. Hverdags eftermiddag på Disney XD er propfyldt med vildskab og vanvid. Lad være med at spørge, hvor den var. Du vil ikke vide det. Når vi går til kamp mod store robotter, onde imperier og brede havenisser. Hvad skulle der gå galt? Ups. Det er en hel eftermiddag med skøre eventyr. Herre Volan, det er gået for vidt. Det er nok den slags en ansvarlig forældre, vi forhindrer jer i at gøre. Så godt jeg kun er onkel. Mor! I helt nye DuckTales og Big Hero 6 TV-serien. Skal du med? Ja! Plus meget, meget mere. Det var fantastisk! Det kan umuligt gå galt, det her. Det er alt sammen her i eftermiddag på Disney XD. De fleste dovendyr elsker at sove. Men ikke André Furigi. Han elsker fart. Og racerskole er kun begyndelsen. Så tag med på en vild tur. Fyldt med ballade og kaos. Du må bare ikke sige noget til hans forældre. Helt nye Furigi-ruller starter næste mandag på Disney XD. Vi er nødt til at forhindre Thanos i at finde jorden. Jeres planet er væk, men månen hænger stadig i sit kredsløb. I kan ikke narre mig med simple tricks. Jorden, ligesom Avengers, vil blive udslettet. Se Marvel Avengers stå sammen på Disney XD. Nu skal jeg bare sprede den på værelserne, før gæsterne går i seng. Jo, magisk kører med klatten og spreder kryb om natten. Alle bliver fornøjet af kryb i sengetøjet. Maja løber op med dem, Wendy følger trop med dem. Pedro lægger krop til dem, og Wendy synger pop til dem. Krible, krible, krable. Oh. Det er monster fedt. Hvad? Krible, krible, krable. Yeah. Det spiser til om lidt. Hotel Transylvania. Serien på Disney XD. Tag noget episk bionisk teknologi. Tilføj nogle fantastiske opfindelser. Rør godt rundt. Og hvad får du så? Ingenting. Bare et stort rod. Men på Disney XD får du særligt dobbelt afsnit af Labrats og Phineas og Ferb hver weekend. Ja! Ja! Weekendserieepisoder. Weekender fra kl. 11 om formiddagen på Disney XD. Hverdags eftermiddag på Disney XD er propfyldt med vildskab og vanvid. Lad være med at spørge, hvor den var. Du vil ikke vide det. Når vi går til kamp mod store robotter, onde imperier og vrede havenisser. Hvad skulle der gå galt? Ups. Det er en hel eftermiddag med skøre eventyr. Herre Volan, det er gået for vidt.
Det er nok den slags, en ansvarlig forælder vi forhindrer jer i at gøre. Så godt jeg kun er onkel. Mor! I helt nye DuckTales og Big Hero 6 tv-serien. Skal du med? Ja! Plus meget, meget mere. Woohoo! Det var fantastisk! Det kan umuligt gå galt, det her. Det er alt sammen her i eftermiddag på Disney XD. Hey, vi har super godt nyt til dig. Venner. De fleste har allerede hørt det. Hvad er det, du gerne vil fortælle os? I denne weekend skruer vi superhelteniveauet helt op på max. Måske ikke helt op. Du kan nemlig se alle afsnit indtil nu af Big Hero 6 tv-serien. Rolig nu, min ven. Big Hero 6 fest. Denne weekend fra klokken 2 om eftermiddagen på Disney XD. Kommandør Titus, ulovlig indtrængen. Demonteringsdroiderne er blevet aktiveret. Det kan være, de oprører, guvernør Price har advaret os om. Chopper, skyd den! Godt. Nu skal jeg ordne de blikdåser. Hold godt fast. Hvor skal du hen? Udenfor! Star Wars Rebels på Disney XD. Vi er nødt til at forhindre Thanos i at finde jorden. Jeres planet er væk, men månen hænger stadig i sit kredsløb. I kan ikke narre mig med simple tricks. Jorden, ligesom Avengers, vil blive udslettet. Se Marvel Avengers stå sammen på Disney XD. Før eller senere kommer alting til en ende. Det sidste afsnit af Store Skallebøf. Hvorfor holdt han af at spise sin chili så stærk? Men som man siger, enhver slutning er også en ny begyndelse. Hey Bøf-fans. Jeg mangler en ny serie. Og derfor vender jeg hjem til min hjemby Forest Hills for at lytte til jeres idéer. Den, der kommer til mig med den bedste idé, kommer til at arbejde med undertegnet på at forvandle den til tegnefilms guld. Så hvis du synes, at du går rundt med en god idé, og du har gaven, så ses vi i Forest Hills. Drenge, det ser ud til, at jeg må... Du behøver virkelig ikke at sige det. Kirby Buckets på Disney XD. De fleste dovendyr elsker at sove. Men ikke André Furigi. Han elsker fart. Og racerskole er kun begyndelsen. Så tag med på en vild tur. Fyldt med ballade og kaos. Du må bare ikke sige noget til hans forældre. Helt nye Furigi-ruller starter næste mandag på Disney XD. Nu er der Star versus Mørkets kræfter. Glinis Aquaria. De nye Glinis er så magiske. Hvis du putter dem under vandet, så lyser de. Wow! Se det smukke Glimsplash Aquaria. Hvilken Glinis Aquaria er din favorit? Carbast, vi er fanget. Vi skal afsted nu, ellers er det for sent. Bare rolig, Sabine. Jeg har rodet os ind i det. Jeg rodet os ud af det igen. Hvad er det, han laver?
tosset! Hvad er det, han laver? Vi er ikke oprører! De er derovre! Hvornår har Kanan lært dig det? Det har han ikke lært mig. Gør klar til at springe! Springe? Hvad mener han med at springe? Springe hvorhen? Vores lift er kommet. Star Wars Rebels på Disney XD. Goddag, jeg er Baymax. Jeg er Baymax. Big Hero 6 TV-serien på Disney XD. Tag noget episk bionisk teknologi. Tilføj nogle fantastiske opfindelser. Rør godt rundt. Og hvad får du så? Ingenting. Bare et stort rød. Men på Disney XD får du særligt dobbelt afsnit af Labrats og Phineas og Ferb hver weekend. Weekend-serie-episoder. Weekender fra kl. 11 om formiddagen på Disney XD.
Hey, vi har super godt nyt til dig. Venner. De fleste har allerede hørt det. Hvad er det, du gerne vil fortælle os? I denne weekend skruer vi superhelteniveauet helt op på max. Måske ikke helt op. Du kan nemlig se alle afsnit indtil nu af Big Hero 6 TV-serien. Rolig nu, min ven. Big Hero 6 Fest. Denne weekend fra klokken 2 om eftermiddagen på Disney XD. Nu er det tid til Milo Murphys lov. Jeg advarer dig, Kat. Land vognen med det samme, ellers... Ingen onde katte skal angribe Bootsville, mens jeg er på vagt. Vi vil gerne melde vores vogn til optog. Kid vs. Kat på Disney XD. Den perfekte opskrift på en helt særlig weekend. Tag noget episk bionisk teknologi. Tag nogle fantastiske opfindelser. Tilføj nogle weekendaktiviteter. Og glem ikke feststemningen. Så er det bukketid, skatter. Rør godt rundt. Og hvad får du så? Ingenting. Bare et stort råd. Hvorfor ikke se med på Disney XD i stedet? Med særlige dobbeltafsnit af Labrats hver lørdag. Ja! Er du seriøs? Og særlige dobbeltafsnit af Phineas og Ferb hver søndag. Godt arbejde, venner! Ja! Disney XD er den eneste ingrediens, du får brug for denne weekend. Mand, hvis jeg ikke var så sulten, ville det være helt forfærdeligt. Weekendserieepisoder. Weekender fra kl. 11 om formiddagen på Disney XD. De fleste dovendyr elsker at sove. Men ikke André Furigi. Han elsker fart. Og racerskole er kun begyndelsen. Så tag med på en vild tur. Fyldt med ballade og kaos. Du må bare ikke sige noget til hans forældre. Helt nye Furigi-ruller starter næste mandag på Disney XD. For tusinder af år siden, selv før den gamle republik eksisterede, levede der en vis jedi. Mester Baird Cantu. Mester Cantu ville skabe et våben, som var en jedi værdig. Han brugte en metode, som kun han kendte til, og fik smidt kyberkrystaller sammen til én solid klinge. Det blev det allerførste lyssværd. Først må du fortælle mig, hvordan du fandt det her? Altså, du tror sikkert, jeg er skør. Helt klart. Men noget kaldte på mig. Men Mester Cantu havde ret. Ingen skal have så meget magt.
En halv ved, hvornår han skal lægge sin våben. Før eller senere kommer alting til en ende. Det sidste afsnit af Store Skallebøf. Hvorfor holdt han af at spise sin chili så stærk? Men som man siger, enhver slutning er også en ny begyndelse. Hey bøf-fans. Jeg mangler en ny serie, og derfor vender jeg hjem til min hjemby Forest Hills for at lytte til jeres idéer. Den, der kommer til mig med den bedste idé, kommer til at arbejde med undertegnet på at forvandle den til tegnefilms guld. Så hvis du synes, at du går rundt med en god idé, og du har gaven, så ses vi i Forest Hills. Drenge, det ser ud til, at jeg må... Du behøver virkelig ikke at sige det. Kirby Buckets på Disney XD. Goddag, jeg er Baymax. Jeg er Baymax. Big Hero 6 TV-serien på Disney XD. Tag noget episk bionisk teknologi. Tilføj nogle fantastiske opfindelser. Rør godt rundt. Og hvad får du så? Ingenting. Bare et stort rød. Men på Disney XD får du særligt dobbelt afsnit af Labrats og Phineas og Ferb hver weekend. Ja! Weekendserie-episoder. Weekender fra kl. 11 om formiddagen på Disney XD. Nu er der Lego Star Wars Freemaker Adventures.